Jeg har en lille ting, jeg gerne vil fortælle. Og det er, at jeg har udnævnt mig selv til at være uofficiel huspoet. Og det er forstået på den måde, at for et år siden, da det her startede nede i Korsgade, og vi sad, og tingene var åbnet, symaskinen var lukket op for første gang, så var der en, der sagde, at det skal du ikke lige fortælle en historie, der handler om noget af det her. Og så sagde jeg selvfølgelig ud af hjertet, jo, det kan jeg sagtens. Og så har jeg gået bagefter og tænkt, hvorfor valgte du lige den historie? Og jeg ved ikke, om jeg fik sagt det dengang helt så præcist, som jeg vil sige det nu. Men den kommer her. Se, en dag så var slangebarnet og frøbarnet ude at lege. Og slangebarnet slangede sig i græsset, og frøbarnet hoppede. Så de hinanden, og så sagde slangebarnet, hvad er det, du laver? Hvad er det, du laver? Og frøbarnet sagde, jeg hopper da. Jeg hopper da. Hvad er det, du laver? Jeg slanger mig. Jeg slanger mig. Så sagde frøbarnet, altså, kunne du ikke godt lære mig det der slange? Det ved jeg ikke, om du kan. Men så må du altså lægge dig ned. Og så lagde frøbarnet sig ned og strakte sig helt ud. Og så efter instruktioner fra slangebarnet, så begyndte den så at møve. Og det så altså ret morsomt ud af slangen og ved at dø af grin. Ej, altså. Og så blev frøbarnet lidt fornærmet. Hvorfor griner du af mig? Det kan du ikke være bekendt. Nå nej, det så bare lidt sjovt ud. Du skal bare blive ved at øve dig. Og frøbarnet blev ved med at øve sig. Og da der gik et stykke tid, det så kunne den pludselig slange sig i græsset. Så sagde slangebarnet, jeg kunne altså også tænke mig at lære at hoppe. Det tror jeg ikke, du kunne lære. Jo, det kan jeg sagtens. Nå, så begyndte de at øve, og den rejste sig op og blev lige så høj, som den kunne. Og så prøvede den, men det så altså ret fantastisk dumt ud. Så frøbarnet kunne ikke være med at grine. Hvad griner man? Det kan ikke noget kendt. Nej, men det er bare det sjovt, du skal bare øve. Og så øvede slangen sig. Og til sidst, så kunne den rejse sig helt op, og med det op, så kunne de lige hoppe en lille smule op i luften. Og så grinede de begge to sammen. Og så hoppede de og slangede sig lige indtil med frokost. Så skulle de hjem og spise. Og frøbarnet kom hjem og ind til moren, og så slangede den sig ind over ugen. Hvad er det, du laver? Hvad er det, du laver? Jeg slanger mig. Hvem har lært det? Det var slangebarnet. Er du fuldstændig vanvittig? Er du fuldstændig sindssyg? Det er jo vores fjender. Det er jo vores fjender. Det de er ude på, det er at æde os. Du må aldrig nogensinde lege med slangebarnet igen. Er du med? Ja. Og slangebarnet kom hjem. Og så hoppede den lige der midt i det hele. Og slangen sagde, hvad er det, du laver? Hvad er det, du finder på? Hvad gør du? Jeg hopper bare. Hopper bare? Er du fuldstændig sindssyg? Hvem har lært dig det? Det var frøbarnet. Frøbarnet? Er du fuldstændig sindssyg? Jeg har jo sagt til dig, at du ikke må lege med maden. Det kan jeg godt sige. Næste gang du møder det er frøbarn, så æder du det. Og nej, sammen. Aldrig i livet. Og lige på det øjeblik, så blev grundlaget, måske, for et livslangt venskab ødelagt. Og det var bare på grund af forudfattede meninger. Og hvis Susanne og Erik havde været forudfattede meninger, være styrende for deres adfærd, så var ingen af os, der havde siddet her i dag. Så derfor er den historie moral på. Giv jer selv chancen, lad de luftige idéer komme ud af togerne og blive til virkelighed. Så kan man lave sådan noget som det her.